Hej og velkommen til. Det er ved at være noget tid siden, jeg lavede en video sidst. Jeg er kommet lidt fra det. Men det er ikke fordi, der ikke er kommet noget ind ad døren. Der er faktisk kommet alt for meget ind, hvis man er lidt realistisk omkring det. Men det er fordi, jeg har fået fat i nogle ting, og så er der en hel del, hvad jeg har fået mere eller mindre gratis og smidt i nakken. Blandt andet en ordentlig røvfuld PlayStation 1-spil, hvad jeg har fået kvit og frit. Så det er jo helt fantastisk. Fik det sammen med tre PlayStation 1-maskiner. Og ja, der går så mange PlayStation 1-maskiner, så det er jo... Der er nok af dem. Så... Og ja, jeg vil gå i gang fra en anden af med, hvad jeg har fået ind. Jeg vil lige starte med, hvad jeg har fået ind af spillekonsoller. I sidste video, der nævnte jeg vist, at jeg fik en PlayStation 2 ind med det formål, at jeg ville prøve at chippe den. Fordi det skulle være noget meget småt noget, man sidder og lodder i, og det kan jeg skrive under på, at det er det. Men det ser ud til, at det lykkes i hvert fald. Den booter op med Modbo-logoet, som chippen hedder. Så det er jo... Det var mere for hyggens skyld at prøve at sidde og udfordre mig selv med loddekolben. Fordi skældst det... Det indbefatter. Så det var egentlig derfor. Men sagen var jo den, at jeg fik en PlayStation 2 Slim, sådan Silver Edition ind ad døren. Og den CD'en kom ikke rigtig i gang. Efterfølgende så fandt jeg så ud af, at der er forskellige knapper i lukkemekanismen. I mellemtiden fik jeg købt sådan en her billig, bare en sort Slim, som man kender dem. Og den har jeg så chippet, og den fungerer, så det er den, jeg har talt om. Men hvis man åbner den, og så... Her der er der et hul. Og her der er der sådan en pæl. På Sølv Edition, der er den pæl, der den var knækket af. Og det vil sige, at den kom ikke ned og aktiverede den tast, den skulle aktivere. Eller den kontakt. Og det gjorde så, at den... PS2'en opfattede, at lågen var åben, selvom den egentlig var lukket. Så jeg havde lige... prøvet at teste med at sætte noget i klemme dernede, og det fungerer, så ja, på et tidspunkt, hvis jeg får lyst, så kan det være, at jeg åbner den, og så bare lige smide en lille bro over den kontakt, sådan at den altid er lukket. Så, men det er i hvert fald, jeg fik sådan en chip ind ad døren, og jeg havde moddet den, og det ser ud til at spille, så det er fandme sjovt at sidde og nørde med sådan noget. Så fik jeg sådan en gammel Atari-maskine her ind ad døren, en 2600. Ja, jeg har ikke fået den testet endnu. Og det har noget at gøre med, at jeg har ikke gidet at pille min fladskærms-TV ned fra væggen for at rode rundt med det antennestik og sidde og køre kanaler igennem. Men det var mere fordi, jeg fik den, jeg tror jeg gav 75 kroner for den. Inklusive nogle PlayStation-spil. Så kunne jeg lige så godt bare sige ja tak til den. Så der fulgte ikke noget med, men jeg kan så bruge strømforsyning. Jeg har en 2600 junior model stående et sted. Så der kunne man tage det med. For uden ved det, det var så den sidste konsol, jeg fik ind ad døren. Hvor jeg fandt sådan en her forholdsvis billig, og det er med kasse og manual og det hele. Sådan en Advance. Og jeg har to Advance SP modeller, men jeg synes, det er, så snart det er med kasse og manual, så synes jeg, det er lidt interessant. Nå, til... DS'eren, der har jeg fået Trace Memory. Det har jeg længe været på udkig efter. Det er det, der også hedder Another Code. Og det er et spil, det har jeg længe gerne vil have. Jeg har bare lige fået det købt. Og jeg kan huske, det for år tilbage, dengang det udkom, og DS'eren var ny og så videre. Så var det et af dem, hvad jeg sad og læste reviews af i et, har det været Game Racer eller noget. Og så har jeg bare tænkt, fuck, det vil jeg gerne have det spil. Og det er så bare blevet ved tanken siden. Så fandt jeg det billigt på QXL. Og så samme salg, jeg havde Zelda her til salg. Så jeg snuppede begge to til en fornuftig pris. Ja. Lad os tage fat i nogle PlayStation 1-spil. Og det er blandet. Der er både nogle fede titler blandt, men der er også noget decideret ubrugeligt noget. Der er en demodisker. Ray Tracer. Road Rash,
Soul Blade. Det er lidt nice, Soul Blade. Og det er så typisk, at de spil, man egentlig gerne vil have, så mangler manualen i dem, hvor de andre, de er komplette, og så er det bare et gøjlerspil. South Park. South Park Rally. Street Fighter Alpha 3. Også et spil, der er lidt nice her i samlingen. Hvor manualen selvfølgelig også mangler. Sjovt, som det hænger sammen. Det første Tekken, hvor det ikke er platinum eller noget. Så mangler forsiden selvfølgelig, så det er bare manualen, der danner forsiden. Og manualen er også sådan i rimelig dårlig stand, så... Ja. Tekken 3. Three Lions, et eller andet fodboldfis. Endnu mere fodboldfis. Warhawk kender jeg ikke, men det er en herlig æske, det er i. Jo, fantastisk. Så er der noget Alone in the Dark. Også nice nok at have det. Ape Escape. Og så Apocalypse med Bruce Willis. Det er også lidt sejt at have det. Jeg er sgu glad ved. Og så Carmageddon. Det har jeg lige fået til Nintendo 64'eren også. Men det er sgu meget rart at have det her. Og så igen en af dem, hvor jeg er lidt træt af det. Et Command & Conquer spil. Det er jeg egentlig glad for, for jeg kan godt lide Command & Conquer serien. Og jeg sad og spillede Command & Conquer 1 på PlayStation 1 i tidernes morgen. Og så får jeg det her. Og jeg tænker, fuck, det er fedt at have det. Så det er med to skiver, så den ene CD mangler. Det er fandme også træls. Nå, whatever. Driver 2. Fade to Black. Fodbold. Og hvad var det? Google Panic. Det ser ud til at være sådan et eller andet Unreal Shooter af en art. GTA. Og så Mickey Mouse Adventure. Det er også et super dejligt spil det her. Igen så mangler selve den originale kasse. Det er sådan lidt irriterende, det skal være. Og så det her, det er jeg også glad for. Point Blank 3. Det er sgu fedt nok lige for det også. Så der var i hvert fald et par stykker at tage fat i, og så i forhold til at få dem kvitterfrit, så bliver man jo glad for det. Og så PS2, der er der lidt, hvad jeg har fået til utrolig billige penge. Så der er en del vrøvl iblandt, men der er også nogle gode nu. Der er noget demo-halløj her. Smugglers Run 2. Dragon Ball. Spider-Man. Og så den her, det var en af grundene til, at jeg købte pakken. Quake 3. Det er ikke fordi, det er noget svært spil at få fat i overhovedet. Jeg vil bare gerne have det. Quake 3 har brugt så mange timer på det på PC. Og det er jo et genialt spil, så Quake, det har en plads i hjertet. Little Prison. X-Men. Turn the Ring. Shadow Hearts. Og det her spil her, det synes jeg også, det så rimelig interessant ud. Ring of Red. Så det synes jeg også var lidt sejt på. Og så her var der en af dem, jeg gik efter. Mega Man X7. I den forbindelse, jeg er faktisk sådan et her på vej igen. Jeg fik fat i det igen til rimelig billige penge. Jeg skal bare lige have det afhentet faktisk. Så hvis der er en eller anden, der sidder og kigger med og mangler et Mega Man X7 til PS2 og er interesseret i det, så så skriv en kommentar eller et eller andet, så finder vi ud af det. Og i den forbindelse, inde på min hjemmeside, consulting.blogspot.dk, under køb og salg, der er der også, jeg har en røvfuld spil, hvad jeg har dobbelt af, og der er blandt andet, der er i hvert fald Diablo 1 til PlayStation 1, det er sådan et rimelig nice spil her, tænker jeg, i samling. Så hvis der er nogen, der har noget, hvad I vil bytte med, eller I selv har nogle spil i dobbelt eller noget, så kig lige ind, se om der er noget, I kan bruge, og så lad os bytte. Så det kunne være lidt fedt. Nå, det var et tidsspring. Family Guy. Og det her vil jeg også gerne have, så det er også sejt på. Evil Twin. Devil May Cry 3 Special Edition. Og så de her to. Buzz. Så. Ja, og det her, det er jo et genialt spil. Det er super. Det er igen sådan et eller andet, du kan finde det pissebilligt. Det koster ikke en skid, men hold kæft, hvor er det godt. Og det er sådan, jeg fik min mor, min gamle mor har jeg fået med til at sidde og spille PlayStation. Det havde jeg aldrig troet, men vi sad og hyggede os en aften. Så det kan simpelthen anbefales, hvis man skal lokke sine forældre eller andre, der er lidt gammel af dage,
til at spille PlayStation, så er det et fantastisk redskab. Ja, så er der lidt mere, lidt nyere Resident Evil 6. Så ja, so far der er det sådan lidt, det er ikke lige min kop te, men det er sgu hyggeligt nok. Jeg sidder og spiller det sammen med en kammerat, så sidder vi med headset, og så sidder vi nørder vi igennem koop og sidder og snakker om venner værre. Så det gjorde vi også med 5'eren, så det er super fedt for det sociale aspekt, det kan man sige. Men rent spilmæssigt er det nok ikke ligefrem det bedste Resident Evil, jeg har set. Det er en detalje. Monster Hunter fik jeg byttet mig til. Castlevania. Det fik jeg billigt, og Castlevania-spil, der suger jeg lidt til mig, hvad jeg kunne få fat i. For jeg kan godt lide Castlevania. Så den manglede jeg, og den var billig, så var det den, jeg skulle have. Og den her fik jeg også byttet mig til. Call of Duty, det er sgu også en fed serie. Ja, så var jeg nede og købte nogle spil nede i GameStop her den anden dag. Så var der sådan nogle spil til en kronestykket, så tog jeg de her to med. Fodboldspil, det interesserer mig nada, men til en kronestykket, så kunne jeg godt lige tage dem med. Fordi hvis man på et eller andet tidspunkt, hvis man skal samle det komplette bibliotek, så fås det vist ikke meget billigere end en krone, tror jeg. Så det kunne jeg godt gå med til. Et par andre spil. Generelt er jeg begyndt at købe rigtig mange Xbox 360 spil brugt i blandt andet GameStop. Fordi man kan få dem pishamrende billigt. Grafikken den er egentlig ganske dejlig at have med at gøre. Og hvis man bare hele tiden køber de der spil til sådan et sted mellem 20 og 50 kroner, man får egentlig en god spiloplevelse ud af det. Det behøver sgu ikke altid være de der 400 kroner spil på release-dagen, der giver en god oplevelse. Så hvis man lige tænker lidt økonomisk, og så lige er et par år bagefter, og du får nørdet de samme spil igennem bare til billige penge. Nok moralprædiken. Det her spil, Turning Point. Ja, hvad skal jeg sige om det? Det minder mig utrolig meget om nogle af de første Medal of Honor spil, Allied Assault og sådan noget, i de der objectives man har. Så det er helt kanonspil egentlig. Altså rent historiemæssigt, det er tilpas simpelt her med at gøre det til sådan nærmest sådan tømmermandsspil. Du kan bare sidde som en zombie og sidde tilbage i landet og bare sidde og spille det igen. Problemet er bare, at det drukner i fejl. Altså der er fejl, så går du Ironside med dit gevær for eksempel, så er det stuck, så kan du ikke komme tilbage igen, så er du nødt til at skifte våben og sådan nogle irritationsmomenter. Der er smidt sådan lidt elementer ind, det er et FPS-spil, men der er smidt sådan lidt elementer ind, hvor du kan hoppe op på en kant og så kravle sådan lidt Tomb Raider-elementer for eksempel. Det virker bare ikke. Så du står foran en kant, hvor du skal hoppe op, den blinker lige frem for, at du skal hoppe op. Du kan bare ikke hoppe op. Så sidder du og prøver 40 gange, og så kan han gribe fat. Sådan virkelig retarderede momenter der, og det er egentlig lidt fucked. Men jeg gav 19 kroner for det, tror jeg, og det var en god oplevelse. Xboxen den fik Xbox til at fryse 2 gange i løbet af spillet. Det tager 6 timer at komme igennem, 5-6 timer. Og den fik den til at fryse 2 gange, og ellers var den fyldt med boks, så det har trukket gevaldigt ned. Men hvis man ser bort fra alle de fejl og mangler, så er det alligevel en ganske middelmådig oplevelse. Så det kan anbefales, hvis man kan holde det ud. Så er der Sherlock Holmes. Det købte jeg i Elgiganten for, var det en 50'er, tror jeg, noget i den stil. Og det er et ganske hæderligt spil. Det har jeg også gennemført. Og det er en nem måde at få en Platinum Trophy / 1000 gamescore, hvis det er det, man er til. Men ellers, det er også et ganske underholdende spil. Super gode brødre. Det er lang tid siden, jeg har spillet et spil, hvor de puzzles, der ikke, de virkelig er så hjernevridende. Så det kan anbefales. Så fik jeg købt Timeshift. Fik jeg også købt til billige penge. Det er PT i gang med at spille igen på den hårdeste sværhedsgrad. Det er ikke særlig svært. På nær nu er jeg sådan en eller anden bane, hvor du skal få svar en Zeppelin. Og den dør mega hurtigt, så jeg endelig kørte lidt fast i tredje akt. Selvom at FPS-delen i den, som man kender fra andre spil, den er ikke svær på Elite. Men lige nok til den her del her, det er bare sådan, hvor man får lyst til at smide spillet ud af vinduet. Men jeg vil ikke kalde det et godt spil, det er et middelmådigt spil. Det her det er til gengæld et godt spil, det har jeg også spillet igennem. Og
Ja, det kan anbefales. Har man ikke spillet Metro 2033, så kan det anbefales. Super fed, dyster stemning på den fede måde. Lidt... Jamen, generelt, der er ikke så meget at sige om det. Det er rigtig, rigtig godt spil, hvis man er til sådan lidt... Det er sådan lidt, hvad kan man sige, lidt Fallout-stalker-univers-ting. Men sådan lidt noget af det der post-apokalyptiske, sådan efter jordens undergang-agtigt, hvor jorden er smadret, og så lever man i ruiner og pisselort. Men det er godt. Det kan anbefales. Og specielt, man kan jo få det rundt. Jeg tror, jeg gav 60 kroner, 70 kroner eller noget i den stil. Og det er helt klart pengene værd, hvis man kan få den til den pris. Left 4 Dead. Jeg har aldrig nogensinde stiftet bekendtskab med den serie. Det har jeg så nu. Jeg har spillet det igennem i single player. Bare hvor det er computeren, der spiller sammen med. Det er rigtig godt. Helt sikkert. Bedre i multiplayer, men så igen, jeg gider ikke at betale for guldabonnement ved Xboxen, og man kan få det gratis ved PlayStation, så der går lidt principsagen, men også som singleplayer-spil, der er det sgu også super fedt. Duke Nukem Forever. Det har jeg også lige spillet igen. Det er et lortespil, rent ud sagt. Det behold de gamle minder, hvis man tænker tilbage fra... hvornår har det været? Midt eller sidst i 90'erne, hvor der var Duke Nukem 3D. Det har nok været sidst i 90'erne, jeg tror. Jeg havde nogle tanker om, at det er et super fedt spil, og jeg husker det som om, at det jo nærmest var fotorealistisk 3D, man rendte rundt i. Det her, det ødelægger din barndomsminder, så lad endelig være med det. Dodonpachi. Ja. Ja. Jeg vil gerne have et spil i stil med Raptor eller sådan noget. Det her, det er, der er alt for meget på skærmen. Så det er... det er lidt for meget for min smag, men der er folk, der kan lide det. Det er sådan noget, læste jeg mig til inde på Playwright, at man kalder det Bullet Hell, det står også på, og det er det. Så der er virkelig meget at se til det. Yes, og det næste spil her... Det er så Dead to Rights. Jeg har spillet 1'eren og 2'eren igennem til PlayStation 2. Og det her er så 3'eren. Jeg har ikke haft tid til at spille det nu, før jeg har spillet en masse af andet her igennem. Men når tiden er inde, så er det helt klart noget, hvad jeg skal have nørdet igennem. Og tiden den er snart inde, for jeg er ved at løbe tør for andre spil. Afro Samurai. Det har jeg også lige gennemført. Samuel L. Jackson, der lægger stemmen til, så der bliver sagt meget fucker en hel del gange. Den grafiske stil, det er helt sin egen. Det ligner sådan noget håndtegnet, lidt comic-agtigt. Og historien, den er også ganske hæderlig. Dog, det bliver lidt trivielt i længden, at du har dit samurai-svær, that's it. Så kan du bygge combo op, som du kan i mange andre af den type spil. Tredjepersonsspil. Men der er dit samurai-svær, og det er det. Og så er der ligesom sådan en bullet time, du kan gå i, så du kan sådan, hvad skal man sige, gå i detaljer med, hvor du vil skære lemmerne af folk. Så det er også sådan rimelig vildt. Så er der Brink. Det har jeg også brugt lidt tid på i singleplayer. Men ligesom Left 4 Dead, det er egentlig hovedsageligt et multiplayer-spil. Hvor når du spiller det igennem i singleplayer, så er det faktisk bare de samme campaigns og maps, som du vil spille i multiplayer, hvad der bliver brugt. Hvor det så er bots både på dit eget hold og på modstanderens hold. Så det kan godt være lidt frustrerende at spille sammen med nogle bots, hvad der... Jamen, du kan ikke rigtig lave en taktik med nogle bots. De gør, som det passer dem. Og fatter ikke så meget, så det er lidt svært. Men hvis man kan lide... hvad det hedder... Wolfenstein... Enemy Territory, med de objective der er, og den måde det er teambaseret, og man har guldabonnement, eller man har det til PS3 eller PC for den tids skyld, så kan det anbefales i hvert fald lige at give det et kig. Så fik jeg sådan en Special Edition, Collector's Edition ind ad døren, og dem er jeg jo glad for. Alan Wake, den skal også i gang med på et tidspunkt. Så ja, jeg har den her Dead to Rights at gå i gang med, så men jeg fik den rimelig billig. Og jamen det er sådan noget med, jamen det er sådan en stor kasse fuld af godter. Og når det så er sagt, så her bag mig,
Det er forresten lige de reoler, jeg har fået op. Så det er lidt mere til at have med at gøre nu, i forhold til... Før var det sådan en rodebutik. Men som man kan se her... Det er Collector's eller Special Edition af Max Payne 3. Så den fik jeg også ind i døren. Men jeg har lavet sådan en unboxing-video af det, så tjek den eventuelt ud, hvis det er. Det var vist alt for... Alt, hvad jeg havde at sige. Så, ja. Tak fordi I kiggede med.